har rigtig mange vigtige opgaver i regionerne, og for mig er det en kilde til glæde og begejstring at være med til at skubbe tingene i den rigtige retning. Vi kan som regioner jo bringe flere kommuner sammen og samarbejde om at skabe overgange for hospitalerne og samarbejde om at skabe gode funktioner i nærområdet. Jeg tror, det her med, at der bruger flere forskellige faggrupper under samme tag, at der både er regionale funktioner, kommunale funktioner, praktiserende læger, praktiserende speciallæger, alle mulige faggrupper, det giver noget synergi og det giver noget samarbejde på tværs. Vi vil gerne være med til at udvikle fremtidens sundhedsvæsen. Vi vil gerne være med til at give danskerne rent drikkevand, sikre gode busforbindelser, sikre en decentral uddannelsesdækning, og vi er klar til at bidrage til, at vi udvikler det danske samfund. Rent drikkevand er jo noget, vi faktisk tager som en selvfølge mange steder i Danmark i dag, og det kan vi ikke helt gøre i fremtiden, hvis ikke vi fokuserer på kortlægning af de forureninger, som vi har i Danmark. Vi har en forurening her. Vi har jo i regionerne kortlagt, at vi har op mod 36.000 forurenede eller måske forurenede grunde. Den indsats, som vi laver i regionerne, har alle undersøgelser jo vist, at er drevet enormt effektivt. Og noget af det, vi gør i den daglige indsats, det er jo at arbejde på tværs af alle de parter, der er afgørende for at løse den her opgave. Det er kommunerne, det er de lokale vandværker, det er også vidensdeling på tværs, fordi der hele tiden kommer nye teknologier til at løse oprensningen af de her forureninger. Og det, der er vigtigt for os i sidste ende, det skal vi huske, det er at sikre, at borgerne ikke bor ovenpå en forurening, der kan skade dem rent sundhedsmæssigt, og det er også at sikre vores rene drikkevand i fremtiden. I de her år, der er det sådan, at vi jo i regionerne investerer i robotter. Det er robotter, der fragter ting rundt på hospitalerne. Det er robotter, der for eksempel leverer sterile knive og andet operationsudstyr. Og det er med til at effektivisere, men det er også med til at gøre, at der ikke er så mange ensidige arbejdsopgaver i fremtiden. Og så er det med til at gøre, at patienterne kan få en højere patientsikkerhed, og at man kan få hurtigere behandling. I regionerne der har vi rigtig mange ting på tegnebrættet, når det handler om at investere i ny teknologi, eller i det hele taget investere både i robotter, i mere automatiserede processer, og også bruge kunstig intelligens fremadrettet til at analysere mange af vores mange dataflows. Noget af det, vi kan som politikere, det er at være i direkte dialog med borgerne, med interesseorganisationer, med virksomheder løbende, og dermed kan vi hele tiden lytte, fange de problemstillinger op, der er, agere på dem, men også være i dialog om, hvordan kan vi lave en bedre løsning. Psykiatrien har gennemgået en stor udvikling, hvor det ikke længere bare drejer sig om at give patienterne medicin. Det drejer sig om også at sikre, at de har et godt liv, og der skal vi bruge mange forskellige faggrupper, terapeuter, psykologer og andre, for at give dem den behandling, som de har brug for. Det lykkedes regionerne at nedbringe ventetiden til behandling inden for psykiatrien ganske betragteligt, og det er sket på trods af, at vi har set en meget stor stigning i antallet af borgere, der har behov for hjælp. Det er rigtig vigtigt, at borgerne føler sig velkommen, og at det er rart at være i de omgivelser, vi kan tilbyde dem i psykiatrien. Vi har et stort og vidtforgrenet akutberedskab her i landet, som vi kan være rigtig glade for og stolte over. Vi er med til at sikre, at der sker en koordination. Vi er med til at sikre, at kompetencerne er i orden, at alting hænger sammen. Og at man allerede i det øjeblik, man som akutpatient kommer ind i ambulancen, jamen så ved man inde på sygehuset, hvad der er galt. Vi har elektroniske patientjournaler i vores ambulancer. Der er en direkte dialog ind til akutmodtagelsen, så de med det samme kan tage over. De kan faktisk rådgive også behandleren ude i ambulancen undervejs i transporten. Så behandlingen starter sådan set allerede det sted, hvor det er, at man er kommet til skade eller blevet alvorligt syg. Det betyder rigtig meget for mig at være med til at kunne sikre tryghed for alle borgerne. Den tryghed, den har stor betydning for os alle sammen. Filmen, I lige har set, tegner et billede af regionernes mange opgaver. Uanset om det er på hospitalsgangene eller ved vandværket, løftes der hver dag vigtige opgaver i de fem danske regioner. Lad mig derfor begynde min tale med at sende en stor tak til vores mange dygtige medarbejdere, som hver dag leverer en flot indsats for bedre sundhed, bedre miljø og regional udvikling til borgerne. Vi anerkender jeres store indsats.
Og det gør vi, uanset om I står i sundhedsvæsenets frontlinje på hospitalerne, arbejder i de sociale institutioner, sikrer de administrative rammer for sundhedspersonalet, eller tager jeg af regionernes opgaver med miljø, klima og regional udvikling. Som regionsrådsmedlemmer kan vi sådan set også godt se os selv i øjnene. Vi står på mål for svære politiske valg, der påvirker livet for borgerne i regionen. Og vi må foretage vanskelige prioriteringer af de midler, der er til rådighed i sundhedsvæsenet. Vi repræsenterer regionen bredt, både politisk og geografisk, og vi trækker på vores samlede kendskab til regionens opgaver og lokale forhold. Og fordi vi som regel træffer de store beslutninger om økonomi og geografi med meget brede flertal, så sikrer vi en politisk og geografisk balance, som gør, at vores beslutninger holder. Jeg synes godt, at vi i en tid, hvor der siges meget negativt og meget usandt om regionerne, kan tillade os at indlede vores generalforsamling med at glæde os over de resultater, vi har været med til at skabe de seneste 12 år. I kan se nogle udvalgte eksempler på regionernes resultater i pjæsen på jeres bord. Vi skal glæde os over de gode resultater, men vi kan og skal ikke stille os tilfreds. For status quo er ikke godt nok. Vi vil mere. Og vi skal hele tiden vurdere, hvor der er behov for, at vi forbedrer os. Og vi skal have høje ambitioner for de kommende års udvikling af sundhedsvæsenet og regionerne. Der er gået cirka et år, siden jeg overtog formandsposten for Danske Regioner. Jeg tør godt sige, det har ikke været helt, som jeg havde forventet. Jeg havde troet, at vi skulle arbejde koncentreret på at forbedre sundhedsvæsenet og den regionale udvikling i tæt samarbejde med regering og Folketing. I stedet har først erhvervsfremmereformen og derefter udspillet til sundhedsreform sat fremdriften og samarbejdet på pause og tvunget os til at deltage i debatten om strukturreform og regionernes fremtid. I den debat har vi i Danske Regioner haft en tydelig stemme, og vi har oplevet bred opbakning fra sundhedsvæsenets organisationer og fra mange almindelige danskere. Det vil jeg gerne sige tak for. Men det kan ikke skjule den kendsgerning, at strukturdebatten har sat en masse på pause og fjernet fokus fra nogle af sundhedsvæsenets reelle udfordringer og fra det daglige samarbejde om at løse hverdagens problemer i sundhedsvæsenet. Jeg har i dag valgt at tale om nogle af de ting, som virkelig betyder noget, når det gælder sundheden og den regionale udvikling i Danmark. Det regionale sundhedsvæsen leverer gode resultater, men vi skal hele tiden udvikle os og forbedre os. Vi skal blandt andet bruge ny teknologi til at levere bedre behandlingskvalitet og bedre patientoplevelser. Det kan være telemedicin, som bringer sundhedsvæsenet hjem til borgerne, eller robotter og kunstig intelligens, som rummer store muligheder i det databaserede danske sundhedsvæsen. Det kan også være praktiske hjælpemidler som appen Min Sundhed, der giver borgerne et sikkert overblik over egne sundhedsdata, og i fremtiden også en lettere adgang til sundhedsvæsenets ydelser. I teltet uden for salen vil første version af Danske Regioners nye app Min Sundhed blive demonstreret. Vi må se i øjnene, at behovet for nye løsninger og mulighederne i ny teknologi vokser i et tempo, som ikke passer til de gamle udbuds- og indkøbsprocesser. Derfor har vi brug for en ny type dialog med startups og innovative virksomheder inden for sundhedsteknologi og life science om helt nye løsninger. Lykkes vi med den dialog, så vil vi både kunne forbedre sundhedsvæsenet og gøre Danmark til foregangsland inden for health tech og innovative sundhedsløsninger. Innovation handler om at skabe nye og bedre løsninger, der virker i dagligdagen. Og her er det en rigtig god idé at lade sig inspirere af andre. Vi skal lære af hinanden på tværs af regionerne og på tværs af hospitalerne. Vi gør det allerede, og helt bestemt også mere, end nogen tror. Men vi må også være ærlige og sige, at vi kan blive bedre til at udbrede de gode eksempler på innovation
og nye arbejdsgange. Men et ensidigt fokus på at reducere regionale forskelle risikerer at drive os i retning af laveste fællesnævner. Det gavner ikke patienterne. Derfor så skal vi ikke til at gøre det hele ens. Vi skal bruge forskelligheden positivt til at inspirere hinanden og lære på tværs af landet. Forskellighed er en kilde til forbedringer, og vi har en forpligtelse til at sikre os, at de allerbedste idéer bliver samlet op og udbredt. Som når vi beslutter at udbrede de gode erfaringer med internetpsykiatri eller fælles medicinske ambulatorier fra en region til hele landet. Jeg tror, det er et af de områder, hvor vi har behov for at blive meget bedre til at vise vores omverden, hvad vi gør, men også, at vi kan gøre det endnu bedre. For 2 år siden lancerede vi her i salen 2 nye strategier. Den sundhedspolitiske strategi, sundhed for alle, og forebyggelsesstrategien, sundhed for livet. I efteråret 2018 fulgte vi op med udspillet Trygt, nært og nemt, som bygger videre på strategierne med helt konkrete forslag til at fremme brobygning og sammenhæng mellem sektorer. Jeg kan kun anbefale alle, også på Christiansborg, at nærlæse de 3 udspil. For de formulerer tilsammen det paradigmeskifte, som vi har brug for. Fundamentet i sundhed for alle er regionernes håndslag på, at vi gerne vil tage et bredere ansvar for sundhedsvæsenet og flytte fokus fra rollen som producent af hospitalsydelser til rollen som leverandør af sundhed. Det betyder, at vi som regioner ser os selv som garanter for sammenhængende patientforløb og som omdrejningspunkt i kæden af sundhedsaktører, som alle spiller centrale roller i fremtidens sundhedsvæsen. Det betyder også, at flere patienter i fremtiden skal slippe for at tage på hospitalet til kontrol eller behandling. Det er bedre for borgerne, hvis behandling og kontrol fagligt forsvarligt kan foregå via telemedicinske løsninger i borgerens eget hjem, hos den praktiserende læge, i kommunen eller i fremskudte ambulatoriefunktioner i f.eks. sundhedshuse. Vi har siden lanceringen arbejdet på at realisere målene i sundhed for alle. Strategien lå til grund for overenskomstaftalen med PLO i 2017. En overenskomst, som for os var et afgørende skridt mod at vise, både i ord og i handling, at ja, almen praksis spiller en nøglerolle i fremtidens sundhedsvæsen og skal prioriteres derefter. Overenskomsten har medvirket til, at der nu er flere, der søger introduktionsstillinger i almen praksis, at der er flere praksishandler, og at der er 89% af PLO's medlemmer, som indgår i kvalitetsklynger, hvor man kan arbejde på at dyrke fagligheden og kvaliteten på tværs af de enkelte praksis. Og det er et tal, der hele tiden stiger. Som aftalt i overenskomsten, så flytter vi en række opgaver fra hospitalerne til de praktiserende læger. I regionerne gik vi altså sammen med lægerne forrest i at tage fat på en helt nødvendig styrkelse og fremtidssikring af almen praksis. Men vi er samtidig realistiske, fordi vi ved, det tager tid. Hvis udflytningen skal være til gavn for borgerne, er det helt afgørende, at kapacitet, kompetencer og økonomi til at håndtere de nye opgaver er til stede. Derfor bakker vi op om de forslag til styrket kapacitet i almen praksis, som både regeringen og opposition har været fremme med. Regionerne har i høj grad arbejdet på at få de rette forudsætninger på plads til at styrke det nære sundhedsvæsen. Vi har blandt andet foreslået, at vi i større omfang skal kunne dele data mellem sektorerne, indgå i samarbejder, der er båret af fælles finansiering og fælles ledelse. Det kan være fælles akutteams, fælles visitationer, fælles psykiatritilbud eller vores forslag fra efteråret om en fælles brobyggersygeplejerske, som kan give borgerne en hjælpende hånd ved udskrivning fra hospitalet til eget hjem eller kommunal akutplads. En række fælles tiltag, som kan medføre, at vi i fremtiden ser langt færre patienter, der cirkulerer mellem regionale og kommunale akuttilbud og sundhedstilbud og den praktiserende læge. Vi har også påpeget, at de økonomiske incitamenter ikke
altid er skruet sammen til at understøtte et sammenhængende forløb. Og dermed heller ikke til at have det brede fokus på at være leverandør af sundhed frem for sygehusydelser, som vi ønsker os i Sundhed for Alle. Men efter flere års kamp fik vi, godt støttet af en række organisationer, omsider et gennembrud ved økonomiforhandlingerne sidste år, hvor det lykkedes at få afskaffet den største barriere, nemlig aktivitetsstyringen og produktivitetskravet på 2%. Jeg vil gerne her sige tak for den brede opbakning til at ændre den økonomiske styring af sundhedsvæsenet. Det lykkedes os ikke helt at slippe af med incitamentstyring. Men vi fik undervejs forhandlet ændringer ind i regeringens udspil, så den nye nærhedsfinansiering understøtter den udvikling mod det nære og sammenhængende sundhedsvæsen, som vi alle ønsker at sætte mere fart på. Selvom ikke alle har tiltænkt regionerne en rolle i sundhedsvæsenet efter et valg, så har vi tænkt os at bidrage til, at sundhedspolitikken fremover i højere grad kommer til at handle om nogle af de reelle udfordringer, som burde have haft en fremtrædende rolle, men som er druknet i en evindelig diskussion om struktur og regionale forskelle. I Danske Regioner ser vi tre store udfordringer, som sundhedspolitikken i langt højere grad bør forholde sig til. For det første skal vi fremme sund livsstil blandt børn og unge. Målet er, at færre mennesker i fremtiden dør af sygdom forårsaget af rygning, alkohol, overvægt og andre livsstilsproblemer, og at flere kan leve lange liv med et godt helbred og et god mental trivsel. For det andet skal vi skabe sundhed for alle, uanset opvækst og sociale vilkår. Målet er mere lighed i sundhedstilstand og levealder og lige vilkår i behandlingssystemet. Vi skal behandle forskelligt for at stille borgerne lige. Og vi skal sikre, at psykisk sygdom prioriteres lige så højt som fysisk sygdom. For det tredje skal vi fokusere på effekten af vores indsatser og på den værdi, som behandlingen giver borgerne. Det sker bedst ved at inddrage både patient og pårørende langt mere i beslutningerne og ved at turde prioritere de indsatser, som skaber mest sundhed for pengene. Lad mig starte med det tema, som vi taler meget om, men går alt for lidt ved, nemlig forebyggelse. Vi kan blive meget bedre til at målrette indsatsen. Ikke mindst til børn og de unge, så vi på den lange bane får et gennemgribende løft af folkesundheden. I udspillet Sundhed for Livet har regionerne for 2 år siden præsenteret et katalog af initiativer til den bredere forebyggelse af danskernes sundhed. Nu kommer vi så med udspillet Sundhed for Alle Børn og Unge, der sætter børn og unges trivsel og sundhed øverst på dagsordenen. En vigtig dagsorden, hvor vi i regionerne også har et ansvar for arbejdet med tidlig påvirkning til et sundt liv. I det nye udspil foreslår vi blandt andet, at prisen på en pakke cigaretter sættes op til 80 kroner, og at aldersgrænsen på salg af alle typer alkohol sættes op til 18 år. 2 helt konkrete forslag, som vi ved vil gøre en forskel. Så kære Folketing, vi venter på handling. Vi ved også, at flere og flere børn og unge mistrives, og at det går ud over deres fysiske og mentale sundhed. Derfor foreslår vi blandt andet et nyt behandlingstilbud til børn og unge, der mistrives. Og vi foreslår at udbygge partnerskaberne med civilsamfundet, kommunerne og detailhandlen om bedre rammer for sund mad og bevægelse. Regionerne vil også gå forrest i at tilvejebringe mere viden om børn og unges fysiske og mentale sundhed. Derfor kunne vi godt tænke os, at alle kommuner samarbejdede med regionerne om at udarbejde børnesundhedsprofiler, så forebyggelsesindsatser målrettes børn og unges sundhed. Det forudsætter en klar national opbakning, hvis vi skal have alle kommuner med. Menneskers syn på livskvalitet er forskellig.
Nogle tænder en cigaret, selvom de er fuldt oplyste om de konsekvenser, det kan få for deres helbred. Andre spiser for fed mad, men vil ikke have det anderledes. Det skal vi huske, når vi taler om forebyggelse. Derfor så kommer man også ud i svære spørgsmål om, hvor meget vi skal blande os. Men alle erfaringer viser, at flere vil få et sundere liv, hvis vi i Danmark tør gå bare lidt længere i forebyggelsespolitikken. Her har vi, synes jeg, en helt særlig forpligtelse over for de unge, som skal hjælpes på vej til et langt og sundt liv. En anden meget stor udfordring i det danske sundhedsvæsen og blandt de danske borgere er forskellene. Og nej, jeg mener ikke de regionale forskelle, som efterhånden er blevet blæst ud af proportioner. Jeg taler om den ulighed i sundhed, som bunder i sociale forskelle i vores samfund. Uligheden har bestemt en geografisk dimension, men forskel i leveår har ikke noget at gøre med regionsgrænser, eller for den sags skyld med hospitalers optageområde. Det handler i stedet om forskel mellem mennesker, kvarterer og byer inden for den enkelte region, eller sågar den enkelte kommune. Hvis man kører fra Ishøj til Gentofte, falder andelen af daglige rygere fra 19,7 til 11,1%. Og andelen af svært overvægtige falder fra 20,4 til 7,8. Og mon ikke mange af jer kan huske DR-dokumentaren, som viste, at der i Aalborg er 13 års forskel i gennemsnitlig levealder i to kvarterer, der ligger bare 7 kilometer fra hinanden. Desværre tyder meget på, at den sociale ulighed også kan vise sig som forskel i den behandling, som den enkelte patient ender med at få. Der er forskelle på borgernes personlige ressourcer, og det skal afspejle sig i den behandling, som vi tilbyder. Det har vi i regionerne et særligt ansvar for. Vi skal gøre mere ved den sociale ulighed i sundhedsvæsenet, men vi kan ikke gøre det i sundhedsvæsenet alene. Det kræver, at vi rykker mere sammen på tværs af regioner, praktiserende læger og kommuner. Og ikke kun med den kommunale socialpsykiatri og sundhedsforvaltning, men også med kommunernes indsatser på børne-, social-, beskæftigelses- og boligområdet. Og også her kræver det, at Christiansborg tager et medansvar og sætter reelle handlinger bag de mange ord om at bekæmpe ulighed i sundhed. Jeg har store forhåbninger om, at et fælles fokus kan gøre forskellen, så de kommende generationer får mere lige vilkår i sundhed. Det gælder også lige vilkår for borgere med psykisk sygdom og fysisk sygdom. Derfor hænger målet med mere lighed i sundhed tæt sammen med indsatsen for mere fokus på forebyggelse, ikke mindst hos børn og unge. Og i den forbindelse vil jeg gerne gøre reklame for Danske Regioners nye sundhedspolitiske konference Sundhed for Alle, som første gang løber af stablen i november. Den kan I læse om i folderen på jeres bord. Det tredje ben i en ny sundhedspolitisk retning er efter vores mening at sikre, at der er fokus på værdien af den behandling, vi giver. Og dermed også, at vi får mere sundhed for pengene. Vi ønsker ikke at måle vores succes på flere behandlinger, men på mere sundhed, mere effekt af behandlingen og mere værdi for patienterne. Vi skal blive bedre til at tage afsæt i patientens egen oplevelse af helbredsproblemerne og i patientens vurdering af den effekt, som behandlingen har haft. Og vi skal huske, at patienternes oplevelse af forløbet, også sammenhængen mellem afdelinger og sektorer, har en værdi for patienterne. Det er bestemt rigtig vigtigt med en ensartet faglig tilgang. Men ensartet behandling er ikke nødvendigvis et mål i sig selv. Det er vigtigere, at behandlingen er tilpasset den enkelte patient. Vi skal med afsæt i fælles faglige standarder turde behandle borgerne forskelligt. På den måde kan vi sikre mere lighed i sundhed, bedre forløb for den enkelte patient, og ikke mindst, at sundhedsvæsenets knappe ressourcer bruges til indsatser, der reelt skaber et bedre helbred for den enkelte.
Vi ser en stigende fokus eller en stigende forekomst af multisygdom. Vi skal have mere fokus på samspillet mellem psykisk og somatisk sygdom, og det er bare to eksempler på, at standardiserede forløb baseret på en enkelt diagnose ikke altid er nok, hvis vi skal skabe mere værdi for patienten. Målet om værdibaseret sundhed er en anledning til at se kritisk på de metoder, der anvendes i sundhedsvæsenet i dag. Giver alt det, vi gør, lige meget mening? Danske patienter og lægevidenskabelige selskaber har på baggrund af internationale erfaringer taget initiativ til en dansk version af Choosing Wisely, kaldet Vælg Klogt. Det er et velkomment initiativ. Og derfor vil jeg også gerne her i dag tilkendegive, at vi i regionerne og i danske regioner er klar til at støtte initiativet både økonomisk og organisatorisk, så vi sammen kan sætte skub i en proces, hvor klinikere og patienter lurer ud i metoder, som er dokumenteret overflødige. Forebyggelse, lighed i sundhed og værdi for patienterne er tre sundhedspolitiske pejlemærker, der ikke handler om struktur og procesmål eller om at slå hinanden i hovedet med regionale forskelle eller påstande om uhæmmet vækst i administration. Det handler om at sætte sig mål for bedre sundhed, mere lighed og mere værdi for den enkelte borger i Danmark. Hvis vi skal forfølge de tre mål, så er der to afgørende forudsætninger. Den ene er, at vi må tilføre sundhedsvæsenet flere midler og samtidig sikre, at vi får mere sundhed for pengene. Vi skal til økonomiforhandlinger til sommer. Vi ved bare ikke med hvem, men vi kommer. Og uanset regeringens farve, så er budskabet klart. Der er brug for flere hænder i hverdagen og mere tid til patienterne. På linje med en række eksperter og organisationer vurderer vi, at der næste år er behov for en vækst på 2 milliarder i det regionale sundhedsvæsen, det vil sige til hospitaler og praksissektor. Det er ikke penge øremærket til nye opgaver, men til at styrke indsatsen i patientbehandlingen generelt, og dermed også at lette presset på vores medarbejdere i hverdagen. Vi mener også, at der skal afsættes særlige midler til at styrke kapacitet og kompetencer i kommunerne, og gerne midler til fælles indsatser, så regioner, kommuner og almen praksis i højere grad forpligtes på at løse udvalgte opgaver sammen. Vi er enige med de mange aktører, der har påpeget, at kommunerne i fremtiden bør kunne levere sundhedstilbud af højere og mere ensartet kvalitet, så hospitaler og praktiserende læger ved, hvad de henviser deres patienter til. Derfor bakker vi også op om en flereårig kvalitetsplan, der stiller krav til den kommunale opgaveløsning. Jeg er klar over, at vi taler om mange penge samlet set. Men faktum er, at langt de fleste af de midler, der er afsat over de seneste år, kun har rækket til ny medicin og nye øremærkede indsatser. Og derfor så oplever vi i dag et uholdbart pres på medarbejderne. Og ikke mindst på de afdelinger, som i de her år behandler langt flere ældre patienter. Den demografiske udvikling er ikke noget, der rammer os en gang i fremtiden. Den kan i den grad allerede mærkes. Men flere penge er bestemt ikke hele løsningen. Vi har også et ansvar for at blive bedre til at prioritere vores indsatser og anvende teknologi til at skabe effektive behandlingsforløb. For et par år siden nedsatte Danske Regioner Medicinrådet. Selvom det skete med opbakning fra Folketingets partier, var det næppe blevet til noget, hvis ikke regionerne var gået forrest. Med samme tilgang arbejder vi nu på at forberede et behandlingsråd. Formålet er at udbrede prioriteringsopgaven til at omfatte diagnostik, behandlingsformer og teknologier. Vi kan forstå, at der er bred politisk opbakning til et behandlingsråd, og det er jo et godt udgangspunkt. Vi vil bare ønske, at opbakningen var lige så entydig, når Medicinrådet i konkrete sager vurderer omkostninger og effekt af et lægemiddel ud fra et solidt fagligt grundlag. For man kan ikke både efterspørge prioritering generelt
Og så stik hovedet i busken, når der prioriteres konkret, og det bliver svært. Den anden forudsætning er, at vi med alle midler sikrer, at vi kan rekruttere og fastholde de medarbejdere, som er helt centrale i fremtidens sundhedsvæsen. Psykiatrien er et af de steder, hvor vi har store udfordringer, og Danske Regioner præsenterer derfor i dag et udspil, som tager særlig fat om rekruttering og fastholdelse i psykiatrien. Der er også gode takter i regeringens udspil om flere hænder og større arbejdsglæde. Vi er glade for, at en række organisationer har tilkendegivet, at de gerne vil være med til at se på, hvordan vi får flere medarbejdere til at arbejde på fuld tid, eller bare lidt mere. For selv en lille stigning i den gennemsnitlige arbejdstid for sygeplejersker og sosuer kan gøre rekrutteringsproblemerne væsentligt mindre. Og vi er glade for, at PLO ser ansættelse af mere praksispersonale som en af vejene frem, hvis vi på den korte bane skal øge kapaciteten i almen praksis. Vi ved, at ændrede faggrænser og ændret arbejdsdeling er følsomt stof. Men vi ved også, at der er rigeligt arbejde til alle. Derfor så skal alle kompetencer i spil. Og vi skal sørge for, at alle faggrupper gør lige netop det, de er bedst til. Vi hilser velkommen, at organisationerne har åbnet for en dialog om en mere effektiv fordeling af opgaver mellem faggrupperne på hospitalerne. Vi ser med stor alvor på det pres, som vores medarbejdere oplever. Og vi skal som arbejdsgiver bidrage til en bedre hverdag med god ledelse, et godt arbejdsmiljø og nytænkende arbejdstilrettelæggelse. Og det skal vi gøre i et godt samarbejde med medarbejderne og deres repræsentanter. Det er helt nødvendigt, hvis vi også fremover skal være i stand til at rekruttere og fastholde kompetente medarbejdere. Vi ser gerne, at fuldtidsarbejde bliver normen for alle faggrupper, som så kan fraviges i perioder, hvor børnene er små eller pensionen lokker. Det kræver en kulturændring, som rækker ud over sundhedsvæsenet. Men lad os starte hos os selv, hvor den gode dialog kan bringe os langt. Og når vi taler om den gode dialog med organisationerne, så vil det være forkert at springe over OK18. Det endte godt, selvom processen var lang og hård. Og for regionernes vedkommende kan jeg konstatere, at flere af de spørgsmål, der er fyldt i offentligheden og ved forhandlingsbordet, f.eks. spørgsmålet om frokostpausen, havde deres oprindelse i andre dele af den offentlige sektor. Vi ser frem til, at vi forhåbentlig næste gang vi mødes, kan bruge lidt mere tid på at snakke om de problemstillinger, som vedrører de regionale arbejdspladser. Som jeg sagde i min indledning, så har regeringens udspil til en sundhedsreform skabt meget debat om regionerne. Og hvis man skal tro det billede, der tegnes, ja, så kan alle problemer løses ved at nedlægge regionerne, eller rettere regionsrådene. Geografiske forskelle, forbyggelige indlæggelser, manglende kapacitet og ensartethed i kommunerne. Ja, man får næsten indtryk af, at der heller ikke er lægemangel eller behandlingsfejl efter en reform. Men ved I hvad? Det er for godt til at være sandt. Og helt ærligt, når I ønsker at nedlægge regionsrådene, kunne I så ikke komme op med et alternativ, der ikke var helt så teknokratisk og umuligt at gennemskue? For hvad er det helt konkret? For hvad er det helt konkret i strukturen, der løser de mange problemer, som regionerne til sydlandene er skyld i? Og hvem har egentlig ansvaret for hvad? Hvor mange sager af stor betydning for borgerne i den enkelte region skal efter reformen afgøres i natlige aftaler på Christiansborg? Og hvor mange enkelte sager og omfartsveje skal suge ressourcerne i sundhedsvæsenet til sig?
Hvem skal beslutte, hvor ambulancen skal placeres, eller på hvilket hospital i hvilken by et speciale skal være? Et af forligspartierne siger, det er ministeren. Andre siger, det er sundhedsfællesskaberne. Men sundhedsfællesskaberne har hverken magt eller penge, så det er ikke dem, der erstatter regionsråden. Sandheden er, at de politiske beslutninger, som i dag træffes af folkevalgte regionspolitikere, fremover vil blive truffet i lukkede, ministerudpegede bestyrelser. Politikken forsvinder altså ikke, bare fordi politikerne gør. Sundhedsfællesskaberne er til gengæld på mange måder udtryk for en rigtig tanke. I regionerne ønsker vi også et langt tættere samarbejde mellem hjemmeplejen, hospitalet og de praktiserende læger. Men det afgørende for borgerne er ikke sundhedsfællesskabernes tunge overbygning, men det praktiske, faglige samarbejde om at skabe sammenhæng i patientforløbene og bringe borgerne trygt fra den ene del af sundhedsvæsenet til den anden. Det samarbejde er allerede godt i gang mange steder. Vi mener, at nøglen til at styrke det er helt konkrete initiativer. Og vi ser også gerne bedre lovgivningsmæssige rammer for datadeling, fælles ledelse, fælles finansiering af fælles indsatser. Men der er ikke brug for en ny, kompliceret struktur. Driften af sundhedsvæsenets store professionelle maskineri kræver i den grad også politisk ledelse. Regionsrådene prioriterer ressourcerne efter de regionale behov og trækker borgernes synsvinkler ind i dialogen med de dygtige ledere og medarbejdere. Vi er tættere på driften end folketingsmedlemmer og embedsmænd i staten. Hver især har vi vores opgaver og vores komparative fordele. Det er i regionerne, vi kender de faktiske forhold og den kompleksitet, som kendetegner hospitalsdrift og brobygning mellem sektorerne. Det er derfor, at vi havde indsigten og modet til at kræve 2%-kravet afskaffet, selvom det ikke var populært, da vi mødte op på Slotsholmen. Og det er derfor, vi bruger tid og kræfter på at luge ud i alle de finansministerielle analyser og løsninger, vi igen og igen bliver præsenteret for ved økonomiforhandlingerne. Vi gør det, fordi vi ved, det betyder noget ude i virkeligheden. Hos borgerne og hos medarbejderne. Hvem skal ture gøre det i fremtiden? Netop fordi vi er tæt på driften, er vi nok også mere ydmyge, når det kommer til at love, at det hele kan fikses fra den ene dag til den anden. Det kræver et langt sejt træk, og det kræver, at vi samarbejder. Men det kræver ikke en ny struktur. Regionerne er ikke bare velegnede til at drive sundhedsvæsenet. Vi har også en geografi og en størrelse, som gør det oplagt at lægge flere opgaver hos os. Siden strukturreformen i 2007 har borgere med blandt andet hjerneskade, svær psykisk sygdom og kompleks autisme oplevet, at deres botilbud er forsvundet eller blevet forringet. Vi har brug for, at der sammen med organisationerne på området laves en egentlig specialeplan og et forslag til finansiering, der sikrer, at der genskabes flere højt specialiserede tilbud med afsæt i kritisk masse til at sikre de rette faglige løsninger. Vi har i regionerne en særlig opgave, når det gælder de borgere, der både har behov for hjælp inden for sundhedsvæsenet og de sociale tilbud. På det punkt er sundhedsreformen en tilståelsessag, for man har tilsyneladende glemt, at der er brug for regionerne, også på det område. Regionernes geografi bliver relevant for flere og flere opgaver. Det er også derfor, der er international interesse for den regionale model. Man behøver ikke at kigge længere end til vores nabolande for at se, at flere og flere opgaver bliver lagt over på et regionalt niveau. I regionerne er vi klar til at påtage os en styrket rolle på en række områder. Herunder uddannelse, trafik og miljø. Det kræver regionale politiske balancer at styre gymnasiekapaciteten og sikre regional sammenhæng i den kollektive trafik. Vand- og klimaforandringer er oplagte opgaver for regionerne i et tæt samarbejde med kommunerne.
Skal Danmark opfylde FN's klimamål fra Paris-aftalen, så bør regionerne få det overordnede ansvar for at samle parterne om opgaven og sikre planlægning på tværs af kommunegrænser. Og måske viser det sig, der vil være endnu flere områder, hvor regionerne skal tage ansvar, fordi kommunen er for lille, og staten er for langt væk fra borgerne og de lokale hensyn. Men vigtigst af alt er vores demokratiske traditioner i Danmark. Regeringen undervurderer det regionale demokrati, når den foreslår, at regionsrådene skal erstattes af bestyrelser. Det handler ikke om vores taburetter. Det handler om borgernes demokratiske indflydelse. De skal vide, hvem de kan gå til, og hvem de kan stille til ansvar. Regionerne er ikke imod forandring, og vi er klar til fordomsfrit at diskutere, om det folkevalgte niveau i regionerne kan udvikles, og om den demokratiske dialog mellem regionsråd og borgere kan styrkes. Det gør vi faktisk også allerede mange erfaringer med i regionerne. Så vi tager gerne en åben diskussion, men afsættet for forandring bør være det regionale demokrati. Tak for ordet.